Under en test af Panasonics varmepumpe Heat Charge spejlede vi et æg på varmeveksleren. Det er kombinationen af Panasonics egen kompressor og intelligente invertersystem, der giver varmepumpen sin kraft. Den enestående kapacitet gør, at varmepumpen hurtigt starter op både i varme- og køledrift. På kun 5 minutter kan Panasonic Heat Charge skabe en hedebølge på 50 grader Celsius. Men på trods af sin utrolige styrke er varmepumpen overraskende støjsvag og energieffektiv. Takket være Panasonics innovative teknik er det muligt at kombinere ekstrem kraft med et meget lavt lydniveau og højeste energiklasse. A+++. Panasonic Heat Charge er udviklet til at give dig et behageligt indeklima hele året. Vil du have en kraftig varmepumpe? Vælg da Panasonic.